Ja, hej alle sammen. Så vil jeg vise jer, hvordan vi har foretaget gruppeinddelingen til Rosenhøjs invitationsstævne. Det her det er ikke en seedning, som I kan se, men det er en inddeling, inden jeg laver en lodtrækning ud fra geografisk betragtning og lidt ud fra hvem der efterhånden har spillet hinanden tynde, eller mod hinanden rigtig mange gange, og derfor har vi jo alle sammen brug for at møde nogle nye hold. Så i den øverste har vi B1903 mod KB, som begge to hører til KBU. De skal ikke møde hinanden i puljen. Så har vi vores to udenlandske hold, Hammarby og JSG Aspensen, Hartzenfeldt. Dem vil vi alle sammen gerne møde, så de to kommer i hver sin gruppe. De to jyske hold, Lysing og Dybbøl, dem vil vi også alle sammen gerne møde, så de kommer også i hver sin gruppe. Det vil selvfølgelig være... Ja, så har vi de 6 hold fra SBU tilbage til sidst. Det er svært at lave en sådan enkel opdeling, som jeg har gjort med de 6 øverste. 3 af dem er i pulje sammen nu her efter august, og 3 andre var i pulje sammen her inden sommerferien. Og så det bliver altså sådan her, at Rosen og AB, som efterhånden har spillet pulje mod hinanden, i hvert fald hele 2011, kommer i hver sin pulje. Holbæk og RB 1906 var i pulje sammen og er i pulje sammen her efter sommerferien. Det ved jeg godt, at Herfølge også er, men jeg kan ikke tælle med alle 3, så det blev så de 2, der må trække med hinanden. Og FC Nordsjælland har ligget lidt isoleret nogle andre puljer, så de er nok ikke så kritiske trods alt, men de er så i pulje med Rosen og AB, og de 3 kan jo heller ikke splittes ad, så der vil være noget mix der. Og så Herfølge. Ja, det er måden, jeg vil gøre det på. Så vil jeg trække lod mellem de 6 grupperinger, jeg har lavet her. Og så kommer de så i den pulje, som de bliver trukket til. Der er ingen seedning i det her. Det er alene en geografisk betragtning. Og umiddelbart så mener jeg, at alle 12 hold er om ikke andet, som ikke lige stærke, så vil de alle sammen kunne slå alle de andre på en rigtig god dag. Så det bliver rigtig spændende. Yes, jeg lukker igen.